Baggrunden er jo det, at jeg ikke har nogen uddannelse i det, som jeg nu er ind med at komme til at leve af, og som jeg har levet af i mange, mange år. Da jeg tog beslutningen som 25-årig, at jeg skulle leve af at tegne. Ja, der kunne jeg godt tegne. Jeg var sådan set en ret god tegner dengang, men mere end det var jeg så heller ikke. Men på trods af det, så tog jeg beslutningen, fordi jeg havde, troede jeg selv på, evner for det og lyst til det. Og altså det, jeg har jo selv gjort noget, som et hvert fornuftigt menneske måtte anse for at være dybt tåbeligt. At jeg tilkendegav, at nu vil jeg til at leve af at tegne, og det var på det spinkleste mulige grundlag. Og der har de jo nok tænkt, altså man er jo kugleskør. Der var ikke nogen, der nogensinde sagde til mig dengang, da jeg sagde, nå, men jeg dropper studierne, nu skal jeg til at leve af at tegne. Der var jo ingen, mine kammerater eller familie eller nogen, der sagde til mig, hey, det er rigtig fornuftigt det der. Det gjorde de jo ikke. Naturligvis ikke. Den sande beundring retter jeg jo nok primært til tidligere tiders store naturalister. Der er jo sådan lidt slet skjulte referencer til sådan en som Anders Zorn, stor svensk maler. Det er jo noget, jeg virkelig beundrer, og som jeg nok ikke kan leve op til. Så er der jo andre, altså så er der hyppige referencer til Picasso. Men jeg har forlystet mig med at referere til nogle af de der store kanoner. Det er jo ikke helt uden spydighed fra min side, men det er jo heller ikke helt blottet for kærlighed til det, fordi det er jo sådan lidt af værd, ikke? Altså, når man ser et billede, hvor i der optræder en bamse, så tror jeg, det vil fungere på den måde, at man opfatter bamsen som den, der oplever den helhed, han er sat ind i. Og det gør han, som om han var et menneske. Og så kan man leve sig ind i det, og så kan man gå ind i det der billede via bamsen med en positiv grundfølelse, tror jeg nok. Det var de færreste mennesker, som fuldstændig spontant reagerer negativt, når de ser en bamse. Det tror jeg ikke, der er ret mange, der gør. Så der er, man starter med en eller anden venlig ting, en bamse, som er noget af det mest uskyldige, det må man vel formode. Men bamsen er sådan en slags formidler af mine tanker. Sådan må man vel kunne se det. Der er jo et element af humor og ironi, men hvis der kun var det, var det jo nok en mangelfuld udstilling. Der er jo også alvor. Og så er der vel også en, for en maler, fuldstændig fundamental glæde over naturen og livet i al almindelighed. Jeg er jo det hele på én gang. Altså ikke det hele på én gang i samtlige billeder. Men jeg skifter jo efter behov og behag. Min egen opfattelse af den her udstilling er, at der må kunne være noget for næsten alle mennesker. Altså, jeg mener, jeg er en forholdsvis folkelig kunstner. Jeg mener, mine billeder er meget let tilgængelige for folk med vidt forskellige forudsætninger. Jeg tror, alle mennesker kan have fornøjelse af at se det. Men jeg håber da, at folk, når de har set den her udstilling, kan forlade udstillingen med i dyb forundring og med et lille smil på læben.